godt, Malte. Det skal man heller ikke. Det er fint for hver runde. Sådan, Malte. Klip om en. Sådan, bliv ved. Sådan, en gang til. Igen, Malte. Han får bryg. Du får det en bryg, ikke? Giv ham uppercut. Nej, men få da det hoved op, den lille. Den her var god. En gang til. Ja, bliv ved. På sådan. Så laver vi så god her. Ja, Malte.